Ej, kunne du det nu? Lige nu kan jeg ikke se noget på kameraet, men det er faktisk ikke noget, hvor I behøver at se mig, men det her, det er bare en eller anden, det er bare noget, jeg vil sige, at det er, at i dag, der har vi vist lørdag, og i morgen, så kan jeg have oplevet Farming Simulator. Det er nok ikke, det er ikke 2013, men jeg kan lige vise jer det. Farming Simulator. Og jeg sætter det. Hej alle. Jeg sætter et link til, hvor jeg ikke købet, men købte, og jeg spiller det til PC. DVD. Og jeg zoomer lidt andet på det, så jeg måske bedre kan se det. Så skal jeg lige tage nogle af billederne for os. Og det var det, og så der er en kanal, som jeg synes, I kan gå ind og tjekke. Det er Alexander Lind. I kan komme ind på kanalen ved hjælp af, at der hvor I ser på video, der søger I Alexander dør aldrig. Skulle der være en af dem, så plejer der at stå, hvilken kanal de er uploadet på. Så hvis der er en, der hedder Alexander Lind, så gå ind og tjek den. Det bliver derfor, og det er en fra min klasse. Men ses. Hej hej.